Så der er ikke nogen, der har svaret forkert her? Ej, jeg tager trods alt den svære. Ja, jo. De andre var rimelig givet. En af de ting, vi sådan lige har talt lidt om, det er, at vi godt kunne tænke os at høre, hvad har været jeres bedste investering nogensinde? Hvad med dig, Morten? Kunne du prøve at starte? Jo, men altså, min bedste investering, det er jo nok at få børn. Ellers har jeg ikke siddet med mit firma i dag, som hedder Luxus Baby. Så det må jo være den bedste investering for mig. Ja, det giver god mening. Det var det, der var begyndelsen på det hele. Ja. Så det er jeg glad for, både for børnene og også for firmaet. Lige præcis. Hvad med dig, Henrik? Nej, du har ikke mødt mine børn, kan jeg høre. Nej. Så det er, de er okay på de store dage. Jeg har investeret i en vindmølle. Det var faktisk min dårligste investering til gengæld. Det er gået rigtig dårligt. Men lige før corona, for halvandet års tid siden, der købte vi sommerhus i Hals, ikke så langt derfra. Og det har været en fantastisk investering, fordi at det er nu bor vi fast i Aarhus, og det gør, at vi har en anden connection til Nordjylland, som vi virkelig er glade for at have boet her i Aalborg tidligere. Men er også blevet sådan et frirum for familien, og der er ikke tøjvask og ting, vi skal nå. Ja, det er ikke sikkert, det er økonomisk den bedste investering, men for familien har det været en kæmpe gave. Ja, stærkt. Hvad med dig, Dennis? Jamen, der er jo mange gode investeringer, man har gjort, og mange dårlige investeringer. Jeg tror, noget af det bedste for mig, det var egentlig, at jeg kom tilbage til faget. Der var en periode, hvor jeg fik to diskusplapser, og så lagde jeg ned, og så tænkte jeg, jeg skal aldrig mere i køkkenet igen. Men så stødte jeg på nogle personer, som sagde, at vi skal lige prøve nogle ting, og en af dem, det var Thorsten Schmidt, har i dag bar over i København, og han sagde, vi lykke en tur med til Skagen, og så prøver vi at lege lidt deroppe og se, hvad det bliver til. Og det har jo så affødt en rigtig mange ting, altså både jeg mødte min partner deroppe, og vi fik startet tekstur efterfølgende, og det har givet mig meget sådan på CV'et og erfaring ledermæssigt, og så det har nok været absolut den bedste og mest tilfældige investering, jeg nogensinde har gjort. Så det var en investering i tid? Det må man sige. Ja. Stærkt. I Rarevejen Invest, der er der også en helt lille investeringer. En af de allerbedste lige for tiden, og en af de mest populære i hvert fald, det er den vin, der hedder Sassi Kaja. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om den? Jo, det kan jeg, Lars. Sassi Kaja er en super toskaner, og en af de rigtig, rigtig flotte på formene. Jeg tror, hvis jeg kender dig ret, så har du lidt tal og data med i forhold til udviklingen på den. Men nogle af de mekanismer, der jo er i vores verden, er jo også tit det her med, hvad er det, der får en vin til at performe. Og lige med Sassi Kaja er der en rigtig sjov historie, fordi det rent faktisk er og blev David Beckhams foretrukne vin. Og de mekanismer, som der så rører sig i vinens verden, er så, at kvæg det, at en celebrity af hans kaliber begynder at hype en vin på den måde, som det gør, så er der bare en masse andre, der begynder at købe op i det. Og der begynder de her mekanismer i forhold til udbud og efterspørgsel, og det, der driver vores verden, og flytte en vin. Du har fået den med der i 2015. Ja, jeg har fået en Sassi Kaja i hånden her. Det er årgang 2015, som jeg sidder med her. Og Sassi Kaja er jo et stjerneskud fra Italien. Vi prøver at se den rundt. Det er jo en af de her supertoskanere, som har været med til at flytte italiensk vin. Oprindeligt fem af dem. Og hvor vi i Italien måske tidligere har haft tradition for at producere meget bordvin. Vin, som man kunne nyde til maden. Men ikke noget, der var noget særligt. Jamen, så kom den her bevægelse af supertoskanere, blandt andet anført af Sassi Kaja, som var den første italienske vin i årgang 85, som fik 100 point af en af de største og mest anmeldte vinkritikere. Og det har bare betydet alverden for prisen. Og så kommer sådan en superstar som David Beckham ind over os, og er med til at give den noget pixie dust, noget stjernestøv, der gør, at det stikker helt af. Årgang 15, som du sidder med i hånden der, Rune, jamen den kom på markedet for godt 3 år siden, eller da den kom på markedet for 3 år siden, jamen der har du set en pris på omkring 130 euro for sådan en flaske der. Og nu skal jeg lige have min tal med mig for en god ordens skyld, så vi ikke siger noget, der er helt forkert. Men den koster i dag omkring 215 euroflasken, og det er altså på bare 3 år, den er steget med de her cirka 65%, og det er jo sådan lige rundt regnet cirka 18% om året på de her 3 år. Så sådan en som den vil jo være en vin, der er super velegnet til investering også. En anden lille historie omkring Sassi Kaja er jo rent faktisk, at tankerne for producenterne har jo været fra starten af, at det er en vin, som den almene italiener skal kunne have råd til at købe en gang årligt, og nyde og drikke det ud fra det. Og der er det jo nogle af de der mekanismer, der så lige pludselig begynder at røre sig ved, at David Beckham begynder at gøre det til sin foretrukne vin. Dermed er der lige pludselig et asiatisk marked, der får øjnene op for italiensk vin. Morten, du er løbet tør for vin ned i glasset. Skal vi ikke gøre noget ved det? Jo.
Kan du ikke komme herop til lykkehjulet og se, hvad det næste er, vi skal have i glasset? Jeg har hørt lidt rygt om, at serpente, den skulle være god, så jeg skal se, om jeg kan... Jeg skal prøve at ramme det ud. Ja, jeg giver det forsøg. Så hvor vi lander henne. Her kommer vi forbi champagnen. Det tror jeg ikke, det bliver den her omgang. Det bliver Bourgogne. Vi står lige nøjagtigt på Bourgogne-siden der. Ja. Jamen, det er Mads og Øvrigt Skjorten, kan jeg se i morgen. Det er alle tiders valg. Tag du plads igen, så får vi Bourgogne på bordet. Og det er i hvert fald både en af dine og mine favoritter, Rune, når vi skal til Bourgogne. Fantastisk område. Vi har nogle af verdens bedste, nogle af verdens dyreste vin. Ja. De er også rigtig gode til investering. De er ekstremt gode til investering, og jeg tror, at mange, der følger os på alverdens medier, har jo også lagt mærke til, at det er den største procentsats af det, vi typisk kommer i en portefølje. Men måske kan lede et lille spørgsmål ned mod dig, Dennis, i forhold til de restauranter, hvor du har... At, kan du bekræfte min tese om, at det er Bourgogne-vinen, der står højt? Altså, det er jo også en vis mod i det, men ja, lige nu der er det absolut Bourgogne, der går meget af. Men det er jo også... Jeg tror på, at der er flere grunde til det. Selvfølgelig så er det fordi, at det er en Bourgogne-vin er jo oftest relativt let, meget balanceret og meget sådan nuanceret. Og det er jo ikke sådan noget, der er en kraftbombe, så at den kan drikkes stort set hele året rundt. Og så er der måske også fruen, som ikke er til de helt voldsomme, kraftige vine. Hun kan også være med på det, så jeg tror, at selvfølgelig så er der jo også bare mange af de her kulthuse, som gør, at det bliver noget mere specielt og interessant. Ja, på kulthuse. Det her det er ikke et kulthus. Det er det i hvert fald ikke nu. Men det er helt sikkert en af dem, som har potentiale til at blive det. Det er en producent, der hedder Arnaud Lachaud. Og den vin, vi drikker nu, det er hans Nuit St. George. Og det er årgang 2018. Så det er stadigvæk en meget ung Bourgogne. Men hvis vi sådan lige skal dvæle lidt, hvorfor det er, at sådan en som den her, den faktisk godt har potentiale til at blive en kultvin, jamen så skyldes det faktisk producenten, altså Arnaud Lachaud. Han er jo en af de her allermest hypede winemaker nede i Bourgogne. En af dem, som de store vinanmeldere allerede nu i en tidlig alder har været nede at besøge. Han er en af dem, som alle vinbloggerne og alle dem her, som tager vinen ud på de forskellige internetsider og sociale medier, de er også alle sammen flokkes om at komme ned og besøge og smage på hans vin. Lige nu er hans vin ikke særlig dyr. Sådan en vin, som jeg sidder med i hånden nu, jamen, det er en vin til en 600 kroner flasken. Men om 10 år, så bliver de ikke til at betale mere. Så bliver de stinke dyre, fordi han netop er allerede nu så hyped, som han er. Så det er en rigtig spændende vin på kulthus. Men ja, vi prøver at sende flaske rundt. Så. Har I duftet lidt til den? Ja. Det dufter lækkert i hvert fald. Allerede i en årgang 18 dufter den jo lækkert, men den burde lige have haft en 5-10 år mere på banen, ikke? Så har han været inden for skiven. Men et virkelig herligt glas. Kan du lide nogen? Ja, absolut. Og jeg kan endnu bedre lide investeringscasen i den, i forhold til de her de rising stars, som vi ser rundt omkring fra de forskellige respektive områder, som vi dækker. Og det potentiale, der er med en producent af den her kaliber, er jeg meget enig med dig i, Lars, at det er i investeringsøje med en af de cases, vi synes er rigtig, rigtig interessante i de kommende 10 til. Plus over, ja. En virkelig upcoming star, ja. Nu står den derovre ved siden af Sassi Kaja, som er en nuværende star og en sand bestseller. Men apropos bestseller, Morten, I har jo bygget en butik, Luxus Baby, ja. Der omsætter for 100 millioner i kvalitets babytøj. Vel egentlig største i Danmark, hvis ikke den største. Hvordan pokker kommer man med sådan en idé, og hvad er jeres bestseller? Ideen, det er jo faktisk hele jorden, og det er, at vi fik tvillinger. På daværende tidspunkt, der var jeg politimand, og børn og tøj, det er dyrt. Ja. Og min bedre halvdel, Anne-Louise, hun har altid købt dyre ting. Hun har altid haft god fornemmelse for moden, og jeg tror, jeg sagde til mig selv, jeg kan simpelthen ikke finansiere de her tvillinger, hvis jeg skal give det tøj, hun gerne vil have. Og så er lidt med Nordjys tilgang, så tror jeg, jeg sagde hende, at jeg er nemmere at sælge det selv, så kan vi det få til indkøbspris. Og det var lidt det, der var lidt grundsten, man kan sige. Og så ja, havde hun sådan lidt en tilgang, hvor da hun begyndte at købe lidt til vores egen børn, så købte hun lidt på fire forskellige sider, og hvor jeg sådan spurgte hende, er det ikke en side, man bare købte helt på den? Nej, hun synes bare, der manglede den der samlede alle de gode ting. Og det er jo lidt det, vi har forsøgt, at samle alle de gode ting et sted. Og det er derfor, man måske kan konkurrere mod Zalando og Boos og Amazon, så mange af de sådan frygter. Det er bare for stort. Som søger på bodystocken der, så får du måske 1000 hits. Det skal man ikke have, så det er ikke som forældre, hvor man er lidt presset i forvejen, når du lige ved en farve, ikke også? Så skal man ikke have de valg der. Så skal man bare lige korte ned til noget og sige, hey, vi har valgt det bedst. Det er de her, du skal forholde dig til. Min bedre halvdel er bare
kan sige, det er det der med at finde de bedste ting i markedet. Ja. Det gør I nok også, ikke? Men hun får, kan det være, hun ser med på et tidspunkt, ikke? Men det siger jeg også, når hun ikke er der, hun ikke lytter med, at hun er bare den bedste indkøber i branchen, og heldig er jeg gift med hende, ikke? Og det er det, der gør forskellen. Hun kan godt sige til to forskellige brands, at jeg tager ikke det her, fordi jeg synes, det minder mig for meget om det her. Jeg tror ikke på den gule farve, jeg tror, den er på vej ud. Altså hun har nogle fornemmelser, som man bare ikke kan købe sig til. Mange af de store, jeg tror, de bygger deres forretning meget på data. Det skal man også, men det må ikke være dataen, der styrer det hele. Så hun bygger lidt på sine fornemmelser, og det kan man ikke konkurrere mod. Det kan også noget af de bløde data. Ja, det kan det, bestemt. Men det er jo rigtig interessant, Lars, fordi hvis vi kigger på, hvordan Wearwine Group og især Wearwine Trading er bygget op, så er det jo lige præcis den der fingerspidsgefyl for, hvad der rører sig og hvad tendenser der er. Fornemmelsen af markedet. Ja, fuldstændig altafgørende for vores forretning, også med Rasmus, Mads og Emil til at styre de dele, der ligger der. Ja, fornemmelser og kan data så understøtte nogle gange nogle fornemmelser og måske bekræfte et eller andet, men det må bare ikke være det, der styrer tingene alene, og det er jo det, der er unikt, ja. Også i jeres verden. Ja. Og så spørger Morten, I har jo netop solgt en bid af butikken, ja. Ikke bare til hvem som helst, men til Mark Nielsen, Jakob Risgaard og Jan Lermann, måske nogle af de mest kendte investorer i Danmark, nogle af de mest fremtrædende, om ikke andet. Ja. Hvordan er det at blive kontaktet af sådan en flok der? Louise, hun sagde bare sådan lidt noget skældsættende, hun sagde, jamen hvis vi skal lave forretning sammen, så skal jeg lære at kende. Så vi gjorde faktisk det som noget af det første, at vi tog op på Hotel Viking, ja. Som Jakob Risgaard tilfældigvis og Mark, de har en lille andel af. Snakke lidt forretninger, det var sådan lidt det, der var, man kan sige, emnet, men det blev det mindste på den dag. Det var faktisk, apropos vinkælderen, der blev det der fyldte dagen. Vi var nede i en fantastisk vinkælder også, og så gik der lidt den der, hvor jeg sagde, Lys, det jeg håber, det vil ske, det er, at der går røver, jeg står i den, og vi kommer til at grine, og vi glemmer det, vi indtaget kommer for, og det skete. Jeg har lidt hovedpine næste dag, og det var lige præcis det, jeg håbede, og så tænkte jeg dagen efter, jeg grinede simpelthen så meget, og jeg havde det simpelthen så godt, at jeg tænkte, de der drenge, dem vil jeg bare gerne lave forretninger sammen med. For det handler også meget om at være sammen og gå glad på arbejde og alt det der, og det ville jeg bare kunne gøre sammen med dem. Vi var også blevet kontaktet af nogle kapitalfonde og noget, og det er ikke noget ondt ord om det, men for os er kemi vigtigt. Og det er jo igen lidt mavefornemmelsen. Mavefornemmelse og fantastisk fyr, det må jeg sige. Altså, de kan noget mere end bare forretningssansen, som vi gerne vil have en, vi vil gerne have noget know-how og noget erfaring, ikke? Men den menneskelige del, det må man bare ikke underkende. Det skal også være sjovt at gå på arbejde. Tak. Er noget til det at høre, hvordan fejrer man så sådan nogle gange? Er det vin i glas, eller er det champagne? Jamen, vi fik eller en flaske champagne, hvis ikke husker, det var en Dom Perignon, som Mark lige havde i køleskabet over. Jeg tror, han dyrker faktisk ret meget champagne. Men jeg forestiller mig faktisk også, at hans køleskab er ikke sådan et normalt køleskab, men det er rent faktisk Nej, det var ude på Cool Shop, men han havde ind, og det smagte godt, og Lyse er desværre, eller ikke desværre, men hun var gravid, så hun kunne ikke smage champagne på den måde. Så der var mere glas til ham. Ja. Så det var en flaske champagne selvfølgelig, og som det var, så det var fantastisk. Herligt. Hvordan har du haft det så? Du kommer, som du nævnte selv, som politimand, og så ind i en verden af babytøj. Jeg tænker, det er på nogle punkter to yderpoler. Ja, men der er nok flere kolleger, der griner lidt, ikke også? Jeg var inden for lidt narko- og bandemiljøet, og sådan noget for narko til babytøj, ikke? Så det er sådan lidt en kontrast, men fantastisk at prøve politiet og fået nogle oplevelser, som man ikke kan købe for penge, og masser af røvehistorier, som jeg ikke lige kan genfortælle altid. Men så jeg hørte lidt om, at man skal passe på tæerne. Noget med Bertha, hun slår hårdt. Nå, jeg har godt hørt, at du har snakket om nogen, det er. kan du ikke lige fortælle, hvad er Bertha for en størrelse? Jo, men det er jo den, vi bruger. Vi kalder den lidt hovednøglen for at komme ind ad en dør, hvis den er låst. Det er en rambuk, som jeg har forstået. Ja, altså det er ikke alle steder, vi kom, som vil åbne døren. Og vi skal også gerne ind hurtigt, så. Og jeg synes bare, for at være helt ærlig, jeg synes, det var skideskægt at bruge den der. Jeg fik altid lov, og jeg havde lidt energi til at slå den ind med. Og så er der et eller andet med, hvor når jeg først har den der i hånden, det er svaret nok til måske at have en håndbold i hånden, jamen så får jeg lidt tunnelsyn, og så ser jeg bare døren, og så aner jeg ikke, hvad jeg gør af den der. Og så tror jeg, jamen jeg gør det flere gange, men så smider den bare, og så skal jeg bare ind efter manden. Og så smider jeg et skår over min kollegas tæer en dag. Og jeg tror faktisk, at hans tog, altså jeg kunne faktisk huske, vi gik derind, og så var han sgu nødt til at gå ud lige og sidde i bilen lidt, for han var lidt rundt, så blev lige svimmel, ikke? Jeg tror faktisk, den blev lidt halvknust. Jeg tror aldrig, den blev helt normal igen, og sorry, la, eller ja. Jamen, kunne I lige annulation? Absolut. Ja, det var på Grønjen.
Kunne I dufte eller smage det? Det er lidt grønt i den også. Stil den. Ja, det er sådan lidt grønt, og så samtidig sådan lidt peberet i det. Det er super lækkert glas. Ja, super lækkert, let og elegant, og er meget let drikkelig. Nu er det inde på det her med, at det er jo det, som også kendetegner bourgognerne, Dennis, at de er meget nemmere at drikke, meget nemmere at gå til, ikke? Og det kan man med sådan en som den her. Mølgaard, inden at du så skal op til jul, til at sige, nu det italienske vin, det var et ungdomspræg. Det lyder til at have været et par vilde oplevelser. Hvad med i Paris? Hvad tyrer man til der? Er det lidt af det hele, Bourgogne, Bordeaux, eller hvordan var det? Ja, det gør man, men meget nationalpatriotisk. Ja. Alt andet dur ikke. Altså, du kan næsten ikke opstøve udenlandsk vin. Og de laver jo selvfølgelig også fantastisk vin selv, men de har slet ikke hørt tale om, at der findes andre. Nej. Og det kan jeg jo egentlig godt lide, altså at der holder vi alligevel så meget på vores egen ting. Og ikke fordi, at vi sådan blev udlært, eller også siger, heller ikke snobbet dernede, men den der umage og så meget, som de går op i det. Og så stadigvæk insisterer på, at det skal være til alle. Og jo også insisterer på, at en frokost, der har du altså fri imellem 2 og 3 timer. Fordi at du skal ud og spise, og du skal også have 2 glas vin. Og du skal også lige have en chance for lige at nå at komme der. Og så kan det godt være, at arbejdsdagen bliver lidt længere, men der skal lidt stil på drengene. Det skal ikke sættes ind i Excel-ark, og vi skal nå en masse. Det skal der være tid til. Og så koster et godt glas vin altså 3 euro, fordi at de jo selvfølgelig producerer så meget selv, og de rent faktisk også går virkelig op i, at det skal være noget ordentligt. Det er ikke bare noget, der sådan skal hældes ud over alle kunder. På det gode liv, skal vi så ikke få noget mere i glasset? Jo. Vil du ikke komme herop, Henrik, og se, hvad vi skal have? Det er meget spændt på det her. Jeg er også nødt til at spørge dig, om du har nogle favoritter. Altså, der er jo god chance for at ramme inden for det franske, vil jeg sige. Ja. Jeg har jo sagt, altså den del af osten, der hedder Italien, det kunne også være rart at få en rigtig god italiensk, ikke? Men det der champagne, det blinker jo en lille smule. Altså det kunne jeg jo rigtig godt tænke mig, selvom nu vi selvfølgelig har været i rødvinen. Jo, også den Morten, han nævnte ikke champagne. Så lad os se, om det kan lade sig gøre. Det er næsten ført hold, det der. Og jeg er bange for, at vi alligevel ikke rammer dig. Nej, men ved du hvad? Nej, vi bliver et godt sted, synes jeg. Det bliver godt, ja. Det bliver på du, som vi skal til nu. Og det betyder også, at vi skal have det næste glas på bordet. Det kommer også til at ændre karakter i glasset, det kan I se lige om lidt. Det er som sagt Bordeaux, men det er Pitesclo, en Pouliac, som vi har fået i glasset. Det er en 2017. Dermed også sagt, den er også forholdsvis ung endnu. Den vil helt sikkert også godt have noget mere tid, men nu skal vi have lidt at snakke om. Så nu starter vi med den. Som I allerede nu kan se på glasene i forhold til dem, vi har haft på bordet, jamen, så er den meget mørkere i udtrykket, end den, vi lige har haft i glasset. Og det vil også komme til udtryk i smagen. Det er helt klart en tungere vin, som vi sidder med nu i forhold til det, som vi har været igennem. Så jeg lige kigger efter prisen på sådan en som den her. Den ligger på en 400-500 kroner, sådan en vin, som vi sidder med i hånden her, flasken. Og så vil jeg tro, at kører man en hel kasse, så kan man få den en lille smule billigere. Vi kan sende flasken rundt her. Men lige præcis den skal vi faktisk, quizze lidt på. Og I har fået nogle tavler, dem får I brug for nu. Ifølge Wine Advocate, som Robert Parker han står bag, så skal I nu svare på, om den her den smager af A. Det er et strejf af blyantsspåner. B. Det er hindbærtærte og varme brumbær. Og C. Det er visne roser, syrener og Ceylon-te. Ja, tag lige og duft og smag en ekstra gang. Det er 3 spørgsmål, ikke? Det kunne det godt være. Det kunne vi godt finde på. Altså. Det er vi ikke for fint til. Og så er helt klart, at du selvfølgelig bare med pladen fuld, hvis du har egen den. Nå, men det kunne godt være, at det var sådan noget vinanmelder. Jeg skulle være, når jeg blev voksen. Så jeg kunne dufte alle de ting. Ja. Har I alle sammen svaret? Lad os se. Jeg har A, C og A. Stærkt. Jeg har faktisk godt med at stå alene. Ja, jamen det er... Og der har jeg simpelthen for lidt erfaring på det der med teen og visne roser. Ja, det er også egentlig svært, vil jeg sige. Nu skal jeg så bakke dig lidt op, Mølgaard. Det var faktisk et trikspørgsmål. De var alle tre, rigtigt. Så der er ikke nogen, der har svaret forkert her? Nej, jeg tager trods alt den svære. De andre var rimelig givet. Lige præcis. Ja, men det er helt vildt, hvad der kan fremkomme ud af de her smagsnoter nogle gange.
vi griner også af det nogle gange, men ikke desto mindre, så er der altså nogen, der virkelig kan det her til fingerspidserne. Du har vundet adskillige danske mesterskaber fra adskillige klubber efterhånden også. Du har vundet VM et par gange, og sågar også vundet et OL. Mange måske et EM og en Champions League, før pladen er fuld. Er det, der skal til, før du stopper? Så er det gået godt, vil jeg sige. hvis jeg når for det med, håber selvfølgelig at spille et par år endnu, men jeg er meget tilfreds med, det er fantastisk, ja. Hvad jeg egentlig har nået. Vi snakkede om det tidligere. Altså, jeg havde ikke forventet at blive i sporten til jeg var over 30. Det var sådan ret unormalt, da jeg kom ind min første år i ligaen. Og så er loftet bare rykket sig, i takt med, at vi selvfølgelig passer bedre på os selv. Så er det egentlig blevet muligt at nu sådan kunne fortsætte op, i hvert fald op mod de 40, nogle dage over. Og det håber jeg da også, jeg gør. Jeg kan ikke forestille mig, at der er noget sjovere end at være håndboldspiller. Jeg synes stadig, kammeratskabet og legen og jeg elsker at pakke tasken hver dag. Jeg synes, at det stadigvæk bare er sjov ballade. Selvfølgelig er der nogle ting, som er blevet mere arbejde, og nogle ting, jeg skal stille op til. Men i bund og grund, så er det jo bare, det er kammeratskabet, omklædningsrummet og legen med bolden, som stadig bare fylder enormt meget. Hvad med trænervejen? Er den udelukket, eller er det, nu siger du ikke har tænkt over det? Nej, den er da meget mere aktuel. Ja. Også fordi jeg har hørt det tilpas mange gange nu, at det vil jeg helt sikkert have flere for. Og specielt min gamle jugoslaviske træner i Paris, Noka, da han sådan sagde det til mig. Ja, det var sådan en, der bed sig fast, at okay, så er der nok noget om det. Men jeg har egentlig sådan forsvoret, at når mit håndboldliv er slut, så vil jeg også godt prøve at have fri i weekenden. Og nu er min største pige, Viola, er selv startet til håndbold. Måske en lille smule sen, i en alder af 9 år. Jeg startede jo selv, da jeg var 5-6 år. Og det har jo sådan ligget i korten. Hun ville gerne, men nu er hun så endelig startet. Og jeg synes, det er jo skide fedt, det der med at komme ud. Og de der børn afsted, om det så har været, at nogen spiller fodbold i nogle år, og gymnastik og sådan noget. Men det der med at komme ud og se den der umiddelbare glæde, altså når de sådan bliver sluppet løs. Og hun var til sit første håndboldstævne for et par måneder siden, hvor de røg sted til IKAST, og jeg var ude og købe sovepose og luftmadras, og da jeg skulle aflevere hende derud, altså, jeg var så misundelig over det. Altså, jeg hader, når jeg skal afsted med den der dumme flyver kl. 5.30, ikke? Og jeg ryger også afsted på håndboldtur, men den der med, at hun skulle sove i klasselokale, og de skulle sent i seng og ud og købe slik, og hele det der, bare den, det var det hele drejede sig om, ikke? Men jeg kan godt se, at det kan da sagtens være, at det fortsætter, selvom at jeg godt kunne tænke mig at fri i weekenden og prøve noget helt andet, så er jeg også bevidst om, at det vil også være åndssvagt at kaste. Man siger, alt det, jeg egentlig har lært, som jeg gerne vil give videre nu, jamen det kan også godt være, at jeg bare skulle vente, holde det hele for mig selv, og så vente 3 år, så rent faktisk begynde at interessere mig mere for trænervejen og gå den vej, og så rent faktisk dele ud af alt det, jeg har lært i stedet for. Det giver mening. Jeg kan faktisk køre en A, B eller C på Møllegård. Ja, lad os lige få altså, den. Hvis du nævner en fri weekend, så lad os antage, at det stryger dig ud af, som det gør for Aalborg håndbold. En festlig aften. A, Pollis. B, Helmut. C, Piner som Pien. Jeg aner ikke, om det stadig eksisterer, men... Det gør det. Ja. Skulle jeg lige så sige. Så det var en seger. Altså, jeg har haft en af mine helt store aftener på Pollis. Efter vi vandt DM-guld for, ja, dengang hed det selvfølgelig OB håndbold, men klubbens første mesterskab, da det sådan endelig lykkes, Jan Larsen havde jagtet det i mange år, og så lykkes det, og så har vi et brag af en fest lørdag, da der falder sammen med karneval, altså det er et cirkus uden lige, og det regner, og folk er udklædt i hallen, og vi kører i åben bus ned i gaden, forsøger sådan at køre ind, og sådan noget, det er helt kaotisk. Og vi har jo en perfekt aften. Og så mødes vi søndag, langt de fleste af os, og så får vi lige samlet lidt op, og vi får faktisk set Champions League-finalen i håndbold, som kører på tv der dagen efter. Så, vi får lige en øl, og ender med at komme i gaden igen, selvom det er søndag. Og da det så lukker ned, vi kan jo ikke rigtig komme videre. Er der noget, der har åbent? Det har Pollis, selvfølgelig.
nede i Marantuisgade, og det var helt perfekt at sidde der nede også sådan sidste 5-6 stykker. Det er godt. Ja, det er stærkt værd. Skål for den. Ja. Men Dennis, nu skal du op og lave lidt motion. Vi skal have dig op til lykkehjulet. Og inden du lige kommer op, har du så nogle præferencer? Jamen, jeg kan mærke, at vi går hårdt efter den her champagne. Så den er blevet nævnt flere gange i aften. Ja, det er den. Så nu, nu satte jeg på tagen for holdet. Jamen, lad os se, hvor vi ender hen, Dennis. Giv den i ordentlig sving. Ja, det må muligt at klippe i programmet. Ja, ja, jo. Ja, det løser sig. Det er ikke dumt, det der. Nej, den er... Ej, den har en rigtig... Det blev ikke champagne, Dennis. Det blev Rest of Worlds. Og det kan man vel godt, det kan man godt kalde en joker. Det har det været før i det her program, Rune. Ja. Og det er det helt sikkert også i aften. Jeg kan afsløre så meget som, at vi skal have en tur til USA nu. Og vi skal have en vin i glasset, som hedder Domino's. Og jeg ser Tim, han står og arbejder hårdt på den deroppe. Og han kommer til at arbejde rigtig hårdt. Fordi det er en gammel flaske, vi skal have fat i. Den er faktisk rigtig gammel. Den er rigtig gammel, ja. Det er en 1985. Åh, oh, så gammel er den heller. Ja. Det er en god årgang. Udmærket. Jamen, så er det jo en vin, som er produceret af en gut, der hedder Christian Morix. Jeg har læst meget op på hans navn for at udtale den korrekt. Og så er jeg stadig ikke sikker på, at den sidder lige i øjet, men ikke desto mindre, så ligger mange tryk på det der X. Det, der sker, er værd at nævne omkring ham, det er jo, at han faktisk også producerer vinen Petrus, som mange af jer kender. Kæmpe stor vin, måske en af de mest berømmede franske vin. Det er jo den vin, som i hvert fald i Danmark er berømt på grund af Peter Brixtoft, ikke mindst. Den vin, som han foretrækker fik i glasset. Men samme vinmager, jamen, han har altså også det her sted over i USA, som hedder Domino's, og der producerer de noget vin, som er fuldstændig magisk. Den står til ca. 2500 kroner for sådan en flaske, som den, hvis I tager hul på nu. Men jeg er faktisk lige mens Tim, tak for det, han deler det ud. Jeg er jo faktisk lidt interesseret i at høre omkring dit CV, Dennis. Fordi altså, inden du kommer for godt i gang, så har jeg jo faktisk taget Dennis' CV med, så han ikke selv skal sidde og huske det hele. Ja. Dennis, jeg kunne prøve sådan lige at læse op. Nu skal jeg have den rigtige, ikke vinkortet. Men Dennis, jeg har skrevet, at du har været på U21-landsholdet i har lavet mad. Hedder det det? Kokkelandsholdet? Ja, Kokkelandsholdet. Ja, lige præcis, ja. Ikke? Og du har også været på det rigtige kokkelandshold. Du har også vundet DM for U21-kokke. Jeg skrev, at du har vundet nordisk mesterskab, også for U21-kokke. Du har deltaget ved OL for hold. Du har deltaget ved VM for hold. Du har vundet sølv ved DM. Du har blevet kåret, eller tekstur, som er din, er kåret til årets bistro. Så har du lavet mad til Kongehuset ved flere lejligheder, blandt andet til Joachim og Maries bryllup. Du har været køkkenchef på Ruts Hotel i Skagen. Meget fashionable Ruts Hotel, som jeg tror mange kender. Og så er du i dag indehaver af ikke mindre end tre steder. Struktur, tekstur og senest også latur. Så det er jo, jeg synes jo fuldstændig vanvittigt imponerende CV, som du kan mønstre, Dennis. Hvordan kan du nå så meget? Så gammel er du heller ikke. Jamen altså det der er i det, det er jo, at ligesom i mange andre sportsgrene, så starter man jo relativt tidligt, bare på en helt anden måde. Jeg startede jo som stille og roligt som opvasker på et lille hotel, det lokale hotel i Nibe, og ligesom kom ind i branchen, så har jeg nærmest altid været i den. Og for mig, der har der aldrig været den der identitetskrise eller uddannelseskrise, skal jeg gå den vej eller den vej, det har jeg altid vidst, at jeg gerne vil være kok. Så der har jeg været forskundet for det. Så det har været spændende den vej igennem med konkurrencer, og ellers så har det jo været lige så meget andre erhverv og så meget erhvervsmennesker, så er det jo lige pludselig noget andet, der slår over. Så er det jo drift, så er det ledelse, så er det alt muligt andet, og det ramte jeg nok lidt på Ruts Hotel, hvor jeg ligesom synes, at det der konkurrencesetup, det var ikke i mig mere. Altså jeg havde ikke lysten til det. Jeg havde ikke den der glæde der med at skulle pakke håndboldtasken og skulle afsted. Altså jeg havde ikke... Jeg havde ikke den glæde med at skulle stå og lave den her samme ret de her 20 gange, eller stå og træne på den samme sauce, eller gøre et eller andet. Den glæde havde jeg ikke. Så det gik over i noget drift og noget ledelsesmæssigt og økonomi. Du blev voksen. Jeg blev voksen. Skål for det. Skål. Du kan godt slubre os. Kan I lide den? Ja, det er dejligt. Og ja, man kan smage dybden, man kan smage nogle nuancer, man kan smage, den er lidt tungere. Nu har vi sådan lidt omkring nogle smagsnuancer. Hvad får I frem, når I smager på sådan en her? Nu er der ikke nogen valgmuligheder. Nu er det bare frit fra leveren. Kan I dufte noget, smage noget? Hvad tænker I? Altså, jeg er mere til de andre. Ja.
Og det er jo igen det der med smag og behag. Ja, men jeg kan godt mærke, at altså, der er mere i den her. Altså, jeg er jo stadigvæk forholdsvis ny, men der er noget meget mere smag i, kan jeg godt smage. Hvad med dig, Mølgaard? Kan du dufte og smage nu, du sidder med den der? Ej, der er virkelig kommet noget alder på. Altså, ikke fordi den er sådan blevet portvins, men du kan godt mærke, at... den har noget af det. Der er virkelig... Hvad med dig, Dennis? Kan du dufte og smage noget ind? Jamen, jeg synes jo egentlig, at den holder sig godt. Synes jeg, den har noget af det her mørke bær, selvfølgelig. Det har den nemlig. En lille smule... læder, vil nogen sige, synes jeg også, den ligger fint ind. Også uden, at det bliver sådan for voldsomt. Det er også derfor, jeg synes egentlig, at den holder sig rigtig godt, fordi den er jo stadigvæk sådan ret let og ret følger eftersmagen godt efter. Jeg synes, det er rigtig dejligt glas. Nu sidder jeg her med Domino's-flasken, som var den sidste, vi havde i glasset. Jeg kan da se en let oxidering heroppe i toppen. Det er selvfølgelig noget med alderen at gøre på den. Men sådan lige her på faldrebet, hvad har været den bedste vinoplevelse i aften af de tre, vi nu har været hjemme? Hvad tænker du, Morten? Men så nu, jeg kan ikke huske, hvad den hed, men jeg synes, den her den var specielt god. Nu kendte den bare på glasset. Det var Poliakken. Ja. Det var Pisco. Det virkelig smagte godt. Ja. Det er nok mere mig i hvert fald. Hvad med dig, Mølgo? Altså, jeg synes, det sjoveste har været at få dem med lidt alder på. Fordi det kan noget helt andet. Altså derhjemme vil jeg jo altid, næsten altid forfalde til Bourgognen, men jeg synes virkelig, at det her er sjovt at prøve noget helt andet. Præcis. Hvad med dig, Dennis? Hvad er den største for dig? Jamen altså, nu vil jeg komme med så et rigtigt politikersvar. Fordi at, altså, hvis jeg skulle sidde og drikke det uden noget til, så tror jeg også, jeg har valgt Poliakken. Men igen, altså hvis jeg skulle have noget lidt mere volumøst og lidt mere voldsomt, så er jeg snuppet Dominusen. Og Bourgogne, det er jo bare lidt drikkeligt altid. Altså det er jo det der, det er jo det Bourgogne, det kan. Hvor at det har lidt mere karakter, lidt mere det kan spille op til. Men som sagt, nu hvis det bare lige for at sidde og drikke, så er jeg nok snuppet Poliakken, og det er nok også fordi jeg er lige lidt i sådan en fase lige nu, hvor at,